Velkommen til fjernundervisningen tæt på bien, øjet, anden del. Hvis du ikke har set første del, anbefales du at afslutte denne video og se første del af tæt på bien først, og så vende tilbage til denne video. Selv om bien ikke kan konkurrere med menneskeøjet med henblik på opløselighed, så kompenserer biøjet ved at være meget avanceret på en anden måde. Hvis en lampe blinker for eksempel 10 gange i sekundet, altså med 10 hertz, oplever vi det som, at lampen blinker. Men øges frekvensen af blink med over 35-40 gange i sekundet, kan vi ikke længere skelne det ene blink fra det andet, og vi oplever det, som om lampen lyser konstant. Biens øjne kan ikke fokusere, som vores kan. Men det er meget hurtigt til at opfatte, og det kompenserer på nogle måder for den manglende fokusering. Det betyder, at bierne, når de flyver, ikke oplever, at deres syn bliver tåget og udvisket, som det gør, når vi bevæger os hurtigt. Men bierne får hele tiden klare informationer om, at nu er der en blomst der, og nu den der, og nu den der. Det øverste billede viser en dejlig, vild blomstereng, sådan som vi oplever den. Det midterste billede viser, hvad vi ser, hvis vi kigger ud på engen, når vi kører forbi med 25 km fart. Vi kan ikke nå at skelne de enkelte blomster fra hinanden, det hele flyder sammen. Det nederste billede viser, hvad bien ser, når den flyver med 25 km hastighed forbi en mark. For det første ser den i sort-hvid, og for det andet er der ikke noget, der er udvisket. Den ser de forskellige farver helt klart. Hvor vores øje må give op ved 35-40 hertz, kan bierne klare 150 til nogle gange op mod 200 hertz. Den kan altså skelne de enkelte blink, selvom de kommer med 200 blink i sekundet. Biens øjne har også andre egenskaber end vores øjne, når det kommer til farver. Bierne kan ikke se den røde del af farvespektret, men til gengæld kan de så se de blå, ultraviolette farver, som vores øje ikke kan se. Bien er altså farveblind. Dens øje kan ikke skelne den røde farve, og bien oplever rødt, som om der ikke er noget, altså som sort, sort som natten. Vores øjne er også farveblinde. Vi kan ikke se ultraviolet lys. Det kan bierne. Vi kan fryde os over de smukke røde farver i en blomstret valmuemark. Men bierne kan ikke opfange den bølgelængde, som rød farve er, og oplever det som en mangel på noget, som et sort hul i løvets grønne baggrundsfarve. Der er naturligvis mange røde blomster, som samtidig med den røde farve reflekterer UV-lys, og de vil blive opfattet som biviolet og blive besøgt af bierne. Hvis der ikke er genskin af ultraviolet lys fra de røde blomster, bliver de ikke besøgt og betjent af bierne. Men sommerfuglene ser samme farvespektre som os. De kan godt begejstres af rødt, og sommerblomsterne jo nøjes med sommerfuglebestøvning. Så kan de lære det, kan de. Bierne kan altså se ultraviolette farver, og ser derfor noget, vi ikke med vores blotte øje kan se. Ofte smykker blomsterne sig med flotte mønstre med UV-farver, som tiltrækker bierne, og som gør det lettere for dem at finde nektarierne. På billedet ses Potentilla reptans, som for os bare ser ud til at have gule kronblade. Men når man kan se ultraviolet, så ser man flotte farvemønstre på kronbladene og en kraftig UV-reflekterende griffel. Her er et billede til venstre af en tvebo gallebærplante, og de flødefarvede små blomster falder næsten helt i med de bleggrønne blade. Men det er ikke sådan, bierne ser planten. Da blomsterne reflekterer UV-lys, så springer de små blomster tydeligt frem og virker tiltrækkende på bierne. Ja, selv vores egen hadede og elskede mælkebøtte udsender UV-signaler til sine hemmelige elskere og beder dem om at komme og foretage en befrugtning. Hvad der dog foregår med hemmelige tegn og usynlige koder. Vi ved jo, hvor vigtig solen er for bien,
bien definerer i sin svansedans nektarkilden i forhold til solen. Solen er det klareste punkt på himlen, men den er så langt væk, at biens opløsningsevne er for ringe til, at den kan se solen. Det er som når vi skal læse en avis på 3 meters afstand, vi kan ikke se bogstaverne. Men bien ved alligevel, hvor solen er. Den kigger bare efter det sted på himlen, hvor der er det stærkeste lys. Solens lys bliver spredt og afbøjet af små partikler i den øverste atmosfære. Og det er sådan, at jo kortere bølgelængde lyset har, desto mere spredning sker der. De blå og ultraviolette bølger har den korteste bølgelængde, og derfor bliver det mere spredt end det langbølgede røde lys. Og det er derfor, vi opfatter himlen som blå. Bien oplever himlen som ultraviolet blåfarvet, selv når den er overskyet. Og det ene sted på himlen, hvor der ikke er nogen UV-blåfarvning, er hvor solen er. Eksperimenter har vist, at bien godt kan godtage et grønt, kraftigt lysende legeme, som om det var solen, og udføre sin svansedans i forhold til den grønne sol. Bien krævede ikke den grønne sol også udsendte UV-stråler, for at den ville acceptere den. Bien bruger den øverste kant af sine øjne til at stedfæste solens placering. Men nu kommer vi virkelig på arbejde. Nu skal vi tale om noget, vi ikke kan se med vores ellers så på mange måder fantastiske øjne. Og vi kan regne os frem til, at polariseret lys må findes, og vi kan med forsøg vise, at bierne kan se og navigere efter det polariserede lys. En bi kan godt navigere uden at kunne se solen, bare der er et lille stykke himmel synlig. Polariseret lys er elektromagnetiske bølger, som kun svinger i én retning, nemlig vinkelret på sin lysretning. Polariseret lys ses af bierne som koncentriske cirkler med solen i centrum. Den højeste grad af polarisation ses i den cirkel, som er 90 grader i forhold til solen. Man har fundet ud af, at på toppen af biens øjne, det område, der vender op mod himlen, sidder der 3 rækker af linser på hvert øje, ca. 140 celler, i et bånd, der er smallere end 0,06 mm, som er specielt udviklet til at se polariseret lys. Og hermed kan bien, ud fra retning og intensitet af det polariserede lys, bestemme, hvor solen er, uden at kunne se solen. Forstod du det? Nej vel. Det er simpelthen så abstrakt, at også jeg ikke kan fatte det. Jeg kan forstå det som en forklaring om, at bierne kan se noget, jeg ikke kan se. Der er forskel på et sammensat øje, som bierne har det, og så et enkelt øje, som vi mennesker er udstyret med. Hvis en biavler skulle kunne se lige så godt, som han plejer, ved hjælp af et sammensat øje som biens, så skulle øjnene være 1 meter i diameter, og hver af sekskanterne på tegningen af øjet skulle bestå af 10.000 små biøjne. Det kunne da se fantastisk ud, når vi biavlere var samlet og gik med vores store øjne oven på hovedet ned til vores skolebigård. Men vi ville få problemer, når vi alle sammen ville kigge ned i et magasin på én gang. Man kan ikke sige, at bierne har et forsimplet syn på tilværelsen. Deres øjne er på nogle områder meget mere avanceret end vores, og på andre områder slår vores syn bierne med flere hestebremser. Det var så foredraget om biøjet. Vil du have en bonusoplevelse, så kan du klikke videre til den lille video, så er den bi barberet, der handler om biens 3 pandeøjne.